alle sammen. Vi har tænkt os at arbejde med småkager for 2 forskellige lande. Det ene det er Sri Lanka, og det andet det er Tyrkiet. Og nu vil vi så arbejde med baggrunden af småkagerne. Vi har valgt at tage Tyrkiet, fordi at vi synes, det er et spændende land, og jeg vil gerne udfordre det lidt mere. Og vi har valgt Sri Lanka i bund og grund, fordi jeg har en søster, som har en kæreste, og hans familie stammer nede fra Sri Lanka. Og de har så lavet mad til min familie, og det synes jeg smagte rigtig godt, og jeg synes, det er meget spændende. Så nu vil jeg også gerne prøve at se, hvordan man egentlig selv laver sådan noget. Molucus, og det er fra Sri Lanka, og nu er jeg ved at dampe noget hvedemel, som skal dampes i en halv time. Og imens det så damper, så prøver jeg noget gurkemeje i, og noget spidskummen, og noget grahamsmel, og så har vi samtidig og så har vi en masse chili. Og så skal det røre sammen, og efter der, så skal der vand i. Nu er Maria i gang med at presse molucus ud af sådan en presser, eller hvad det hedder. Og det er åbenbart ret så svært. Ja, det der er det vi ikke samarbejde med. Hvor langt skal de være i? Mens de gyldne. At vi ved at lave tyrkisk kage, der hedder bakar. Og lige nu er jeg i gang med at have fine nødder, som vi skal have i vores kage. Og vi er i gang med noget citron og noget honning og sådan noget. Og vi er i gang med den helt store kage. Vi er så i gang med at lave dejen, der skal ind i den tyrkiske kage. Med nødder og sirup og sukker og alt muligt snask i. Bagefter, når det bliver sådan godt rørt rundt i den der gryde der, så skal vi have det der over på fladen, og det der det er filodej, og så bliver det sat ind i, hvad det nu hedder, ovnen, og så skal det bare være der. Så er vi i gang med at skære kagen ud. Og de andre herovre, og vi har også lavet færdige. Det blev vi færdige med i går. Og ja, lige om lidt, så skal vi rundt og give kage til alle de andre, så hej hej. Dem har ham de er ikke særlig stærke. og nødder og sådan noget. Du skulle bare have taget sådan en der, ikke? Den smager godt, ikke? Nej, jeg så bare. Minder mig om brændt karamel. Nej, det var lige honning. Jeg begyndte lige på. Nej, nu smager det så, jeg bliver ud af. Nej, det gør ikke. Hvad er det her? Det er noget filodej. Ja. Det er bare sådan noget dej. Ej, kan du ikke have det kage? Nej, Mille! Det vil du gerne have. Kom nu, Mille. Det smager her godt. Der er honning, sukker, vand, nødder, alt muligt forskellige slags nødder og sådan noget. Det var det der kage, vi stod og lavede i dag. Er det derovre? Sådan noget mærkeligt dej. Sådan noget filodej. Her. Jeg vil selv tage. Jeg sætter over et ved en. Kom du 1, 2, 3, dyk! Det er bare mega sødt. Ja. Vil du også være? Det gør det. Jeg kan lide det. Det er de der tyrkiske kage, vi stod og lavede i dag. Så engang de stod og hjælper. De er rigtig søde. Så hvis du kan sidde til den, så... Kan I lide den? Noget filodej. Så god. Nej, helt ærligt. Hallo, vil I smage sådan en her så? Åh. Nej, jeg kan ikke lide det. God. Synes vi. Jeg synes, vi... Ej, det skrig fik I ikke med. Gjorde I det?